Din far, har du citeret ham for, har sagt, nogle gange så var du mere Ellemann end Jensen. Hvad mente han med det? Ej, jeg tror ikke, han mente det pænt, fordi Ellemann-navnet, det var sådan knyttet til sådan lidt alvorligt og måske samtidig sådan lidt næret og så videre. Så når han synes jeg var sådan lidt for alvorligt, så sagde han, du er mere Ellemann end Jensen. Men så fik jeg ramt på om aftenen, fordi jeg havde sådan lidt røde øjne og dårlige øjne, så sagde han, hvad er det, knæk? Har du været ude at skæve dig? Ja, sagde jeg. Jeg har vist været mere Jensen end Ellemann.